Og så kan sprøjte lort ud i hovedet på en anden mand. Træk vejret dybt ned i lungerne og mærk den sidste puls, du har i dit liv. Sidste gang du gør det. Ej, det er faktisk sådan noget, det skal man... Sådan noget, ja, det er fint, folk gør det og sådan noget. Det er vores, jeg skal lige have mit bedre, ikke? Nej, det er det ikke. Jeg kan ikke. En halv hotdog er fandme også meget, vil jeg sige. Det er det sværeste, Moritz. Hvorfor har han ikke så meget? Nej! Ej! Han brækker sig! Slut det, Moritz. Hvem er det, der sådan kan løfte de kæve lidt langsomt, hvis noget, der kan det, ikke? Jo, de har ikke nogen knogler. Hvad skal du fingre? Lige før det forhold. Nej. Var der også ham, der åd helt op? Ej, så går der en Hvad du mand? Det er da til studie i Viljestyrke. Nej, lad være. Nej, lad være. Ej, det er ulækkert. Hvad laver du? Du skal ikke drikke vand, du skal drikke øl. Nej, og så skal du åbne munden. Smager dejligt. Ingen troede på mig.